Her vises, hvorledes grafen for den lineære funktion indtegnes i koordinatsystem, når vi kender a og b i forskriften for funktionen. Grafen er en ret linje. Forskriften for en ret linje er givet som f af x lige med a gange x plus b, hvor a og b er konstanter, og x er den uafhængige variabel. Funktionsværdien f af x lige y er den afhængige variabel. Funktionsforskriften kan også skrives op på ligningsform y lige ax plus b. Kurven kan indtegnes i koordinatsystem, og vi kalder den grafen for f. I dette tilfælde er kurven en ret linje. Her gennemgås konstruktion af den rette linje i et koordinatsystem. A er hældningskoefficienten, også kaldet hældningen af den rette linje, og b er linjens skæring med y-aksen. I eksemplet her er a lige minus 3 og b er lige med minus 2, så vi har, hvis vi benytter ligningsforskriften. Sådan der. Hvorfor er det nu, at b er linjens skæring med y-aksen? Vi kan sige, at hvis x er lig med 0, så står vi inde på y-aksen. Og i det tilfælde, så kan vi her se, at y lig fx, det er så lig med f af 0, og det bliver så ens betydende med, at y bliver lige med a gange 0 plus b, altså lige med b. Og den oplysning om b, det er den, vi bruger til at finde det første punkt på vores linje. Så koordinatet svarende til y lige med b, det bliver så koordinatsættet, det første punkts koordinatsæt, det er x, y lige med 0, b. Og det er jo så i eksemplet her 0, minus 2. Det afsætter vi her. Og med det udgangspunkt, så kan vi finde det andet punkt, vi skal bruge for at kunne konstruere en ret linje. Den anden oplysning, vi skal bruge her, som udgangspunkt, som er det første punkt. Den anden oplysning, det er oplysningen om a, hældningen, hældningskoefficienten, altså faktoren a, som er faktor til den uafhængige variabel. Definitionen på hældning er jo, hvor meget man ændrer sig i y, når man ændrer sig en enhed i x. Her ændrer vi os minus 3, 1, 2, minus 3, og så står vi hernede i 1, minus 5 er det blevet til. Vores udgangspunkt var minus 2, og så går vi yderligere minus 3 ned, så er vi nede minus 5. Og de her to punkter, 0, minus 2 og, minus, eller, og, min, og 1, minus 5, det er de to punkter, vi skal bruge til at konstruere en ret linje. Så på den vis konstruerer man umiddelbart en ret linje ud fra kendskab til A og B. Det første punkt til konstruktion af den rette linje findes ud fra B, som er skæringen med y-aksen. Det andet punkt bestemmes med udgangspunkt i det første punkt og oplysningen om A. Den rette linje kan konstrueres ud fra de to punkter.